KVS og Sukkerroerne 2023, et kig tilbage på et roår, som slutter lige om lidt. Roerne groede rigtig godt i 2023. Fantastisk, hvad man kan byde en roafgrøde og stadig komme godt afsted. Sortsvalget er din første beslutning for næste års roedyrkning, og her er procenter at hente. Værdien af 1% merudbytte er godt 200 kroner. Og her er vi så igen, orange aften. Det er her næste års roedyrkning starter. Det var ikke fagligt alt sammen. Der var noget til ganen og noget til fornøjelsen. Det er da et sundhedstegn, man lige skal tænke lidt andet. Lige sidde der med foldede hænder og sådan. Lad os så se, hvad han gøjlerklokken, han kan ikke gå op over der. Det nye år startede, hvor det gamle slap med levering af roer, men desværre var det ikke alle roer, som nåede fabrikken. Imens kørte en anden fabrik i Ejnbæk på fuld damp. Frøbestillingen blev afsluttet, og foråret var lige om hjørnet. Hej og velkommen til vores KVS frøudlevering. Vi er her i Guldborg, og vi skal op og nå at udlevere 4.000 pakker. Der blev ventet på lærkens sang, og det var først en lille uge inde i april, at jorden blev tjenlig til roesåning første gang. Den gennemsnitlige såning blev den 18. april. Efter anden såning satte det ind med kulde, og der kom meget lidt nedbør. Roerne kom dog i gang på trods. Nogle lidt forsinket, fordi frøene nu lå i tør jord. Så mange oplevede roemarker med roer i forskellige stadier. De fleste roedyrkere tilskrev dog den lidt uensartede fremkomst forholdene i marken. Men også ukrudtsfrøet holdt sig lidt tilbage grundet tørken, så ukrudtsfremspiringen i den tørre periode blev noget reduceret, og det ukrudt, der allerede var fremspiret, blev lidt genstridigt at bekæmpe grundet et veludviklet vokslag. En del oplevede tæt på rene marker efter de 2 første sprøjtninger, og hvad gør man? Trækker den lidt i håbet om, at arbejdet er gjort. Centium har gennem nogle år været anvendt til at skabe ro på bagsmækken af ukrudtsbekæmpelsen. De seneste år har godkendelsen også inkluderet brug efter fremspiring, og det kan se voldsomt ud. Græsukrudt. Tænk, hvis vi havde haft Conviso. Focus Ultra og Agil kom også på prøve. Bemærk her den store forskel på roernes udvikling. Når der spares på kemien, eller der er en begrænset effekt på grund af tørken, må stålet tage over. Forudsætningen for et godt resultat her er, som bekendt, en tør jord. Og det havde vi ikke i juli. Væk fra de hjemlige udfordringer gik årets studietur til Italien, hvor vi blandt andet blev klogere på produktion af roefrø. Vi synes, vi havde en fantastisk tur med de lidt yngre roedyrkere til Vinland. Between drone and human eyes, okay? Og hjemme i Danmark igen. Hej, og velkommen til den her meget smukke Selma roemark, som ligger i nærheden af Stubbekøbing. Sæsonen 2023 har vi en meget, meget sen såning. Og hvis man kan ligesom inddele såperioden i dem, der såede tidligt, som var omkring den 6. til den 10. april, og så dem, der såede, det var i påsken, og så dem, der såede efter påske, som var mere sådan omkring cirka den 20. Og der har egentlig igennem hele vækstsæsonen været rimelig stor forskel på den tidlige såning og den lidt senere såning, hvor den tidlige såning klart har været foran. Men i de gode roemarker nu her, der har den sensåning faktisk ikke overhældet, så i hvert fald kommet op på samme niveau som de andre. Den her mark, den er sået den 19. egentlig den sene såning. Og Sankt Hans, det er lige om lidt, og der er jo stort set lukket. Jeg ved godt, at vi også gerne vil lukke på grundlovsdag, men når man har en så sen såning, som vi har haft i år, så er det nok lidt urealistisk. Vi har her i den meget varme forsommer og sommer set en stor opformering af lus. Det gør så, at rigtig mange her lige her omkring Sankt Hans har været en tur ude og sprøjte.
Og tilbage til ukrudtet her nogle tid efter Sankt Hans. Efter den tørre juni kom en meget våd juli, og så kom der ellers fart på ukrudtet. Sidste bedrøvelige hævnløsning blev her en forvaltertrøster. Kinajude, som ikke kommer med roefrøene, men som ofte ses i roemarkerne. Og græsukrudtet, her hanesporer, timing af ukrudtsbekæmpelsen og roesorternes bladdække på stærkt inficerede arealer er et must. Vi trådte ind i eftersommeren med en afgrøde i stærkt vækst og med en meget sund bladmasse. Solen skinnede i september, og på en god dag betyder det omkring 100 kg sukker per hektar per dag. Bedrust er hovedproblemet. Enkelte gange har vi set pletvise forekomster af Cercospora. Sygdommen er heldigvis ikke særlig udbredt i Danmark, men sydpå er den årsag til store udfordringer. Holdes afgrøden fri for bladsvampe, fortsætter indlejringen af sukker gennem oktober og november måned med nogenlunde halv kraft for hver måned, der går. Altså 50 kg sukker per hektar per dag i oktober, og herefter 25 kg sukker per hektar per dag i november. Ved meget sen optagning får man også betalt en tredje svampesprøjtning. Timerne i traktoren med svampemidler i tanken er nogle af de bedst betalte i roedyrkningen. Så blev det august, og i åndehullet fra kornhøst og halmbjergning til såning af vintersæd afviklede KVS i samarbejde med BASF velbesøgte fyraftensarrangementer med grill. For mig kaldte jobbet i udlandet, så Anne-Mette styrede biksen. Men jeg håber da lidt, at I måske kunne have lyst til at dyrke den i år. Vi takker for interessen, ikke mindst fra Nordic Sugar og danske sukkerroedyrkere. Mums, ærgerligt, at man skulle gå glip af det. Ja, men det er også mange år, I har kørt de her prøveoptagninger, er det ikke det? Jo, jeg tror far, han har været med de sidste mange år. Ja. Roeoptagningen kom for alvor i gang, noget senere end normalt. I marken startede det trods den sene såning generelt godt med høje rodudbytter, men med en lidt mindre sukkerprocent. Vi hørte allerede om 100 tons roer per hektar omkring den 1. oktober. I denne sæson mangler vi så bare at få taget de sidste roer op og ikke mindst leveret. Det kan godt risikere at blive en lidt sen affære. Roeafgrøden vinder terræn mod andre afgrøder, og takket være forædlingsindsatsen og en pt. Rigtig god afregningspris for roer er de fleste glade for roerne. Lad os glæde os til roeåret 2024.